Vi vil starte med at bede sammen. Kære Jesus, jeg beder dig om, at vi i dag må få lov at se din indgriben for os. Og så beder jeg om, at vi må have lov at lære af dit ord, af den historie, du har givet os i dit ord, så det må blive til liv for os. Amen. Som sagt, så bliver det nogle andre tekster, vi skal have fat i, end det, der står i kirkeårets tekst. Og vi vil starte med at læse et afsnit fra 2. Mosebog, og at vi starter i kapitel 3. Vi kommer til at tage ikke mindre end 5 afsnit fra Bibelen, forskellige steder gennem Bibelen. 3 steder fra det gamle testamente og 2 steder fra det nye testamente. Og nu starter vi så i 2. Mosebog kapitel 3, og det er fra vers 1 til vers 14. Moses vogtede får for sin svigerfar Jetro, præsten i Midian. Da han engang havde drevet fårene langt ud i ørkenen, kom han til Guds bjerg Horeb. Der viste Herrens engel sig for ham i en flammende ild fra en tornebusk. Moses så, at busken stod i lys lue, men at den ikke blev fortæret af ilden, og han tænkte, jeg må hen og se nøjere på dette mærkelige syn. Hvorfor brænder busken ikke? Men da Herren så, at han gik hen for at se det, råbte Gud til ham inde fra busken. Moses, Moses, han svarede ja. Og Gud sagde, du må ikke komme nærmere. Tag dine sandaler af, for det sted, du står på, er hellig jord. Og han sagde, jeg er din fars Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud og Jakobs Gud. Da skjulte Moses sit ansigt, for han turde ikke se Gud. Så sagde Herren, jeg har set mit folks lidelse i Egypten. Jeg har hørt deres klageskrig over slavefoderne. Jeg har lagt mig deres lidelser på sinde. Derfor er jeg kommet ned for at redde dem fra Egypterne og føre dem op fra dette land til et godt og vidtstrakt land, et land, der flyder med mælk og honning, der, hvor kananæerne, hittitterne, amoritterne, peresitterne, hivititterne, jebusitterne bor. Nu har israeliternes klageskrig nået mig, og jeg har set, hvordan egypterne undertrykker dem. Gå nu. Jeg vil sende dig til farao. Du skal føre mit folk, israeliterne, ud af Egypten. Moses sagde til Gud, hvem er jeg, at jeg skulle gå til farao og føre israeliterne ud af Egypten? Gud svarede, jeg vil være med dig, og dette skal du have som tegn på, at det er mig, der sender dig. Når du har ført folket ud fra Egypten, skal I dyrke Gud på dette bjerg. Moses sagde til Gud, når jeg kommer til israeliterne, siger til dem, at jeres fædres Gud har sendt mig til dem, og de spørger mig, hvad hans navn er, hvad skal jeg så sige til dem? Gud svarede Moses, jeg er den, jeg er. Og han sagde, sådan skal du sige til israeliterne, jeg er, har sendt mig til jer. Amen. Vi skal møde Gud 5 forskellige steder i Bibelen. Et par steder her i 2. Mosebog og i Salmernes bog, Esajas, og så 2 steder i det nye testamente. Det betyder også, at vi bliver ikke ret lang tid hvert sted, for ellers så bliver vi ikke færdige. Det, som jeg gerne vil have, at vi lige stopper op for i dag, det er den evige, almægtige Gud. Ham, der har skabt himlen og jorden. Ham, der stopper Moses og så siger, jeg er. Hvad betyder han for mig i mit daglige hverdagskristenliv? En vigtig ting at have in mente, når vi ser på Gud, og hvad han siger til os, og hvordan han handler med sit folk. Det er noget af det, som Hanna siger i sin lovsang i 1. Samuels bog, kapitel 2. Hanna har ikke nogen børn. Hun går op i templet. Hun beder til Gud om at få et barn, og så får hun Samuel, for hun løfter, eller hun beder til Gud. Og da hun får Samuel,
så kommer hun med en lovsang, og der siger hun om Gud, at Gud er en Gud, som fører ned og fører op. En Gud, som fører ned og fører op. Det er en del af det, vi skal huske, når vi læser om Gud i Bibelen. At Gud er en Gud, som fører ned og fører op. Israels folk havde været i Egypten i 400 år. De var taget derned, fordi der var hungersnød i Israel 400 år før. Af mærkelige omveje var Josef kommet til Egypten og havde sørget for at samle forråd ind i 7 år. Og så skulle der komme 7 år med hungersnød. Og i den situation kommer Josefs brødre og hans far ned til Egypten, for der var ikke mere mad i Israel. Og det bliver starten på, at Israels folk kommer til at bo i Egypten i 400 år. Til sidst er det ikke som gode venner af huset. De bliver slaver. De har mange lidelser. Farao, som er den, der regerer i Egypten, satte dem til hårdere og hårdere arbejde. Og så kan man spørge sig selv, når Gud siger her, jeg har hørt mit folks klageskrig. Kunne Gud ikke have set det lidt før? Hvorfor skal de være der i 400 år? Jeg tror i hvert fald, der er 3 vigtige bibelske principper i det. For det første, at Gud griber ind, når han griber ind. Vores tålmodighed, den kan hurtigt slippe op. Vi synes, vi lider nok. Nu må det være nok, Gud. Jeg tænker på, hvor mange gange israelitterne har sagt det til Gud i den periode. Nu må det være nok, Gud. Har du glemt os? For det andet, så tror jeg, det hænger sammen med det, som jeg nævnte fra Hannas lovsang. Gud fører ned, og Gud fører op. Det er rækkefølgen. Grunden til, at Gud gør det, det er faktisk, fordi han vil frelse. Gud fører ned, før han fører op, fordi han vil frelse. Fordi gjorde Gud ikke det, så vil vi begynde at bruge det, vi synes, vi kan levere. Men Gud kan ikke bygge på det, vi kan levere. Han kan kun bygge på det, han gør. Derfor fører Gud ned, og så fører han op. For så kan Gud gøre det hele. Og så kan Gud få lov at gøre det hele, uden at vi ødelægger det. Jeg tror, at der er en tredje grund til, at israelitterne skulle være så længe i Egypten. Det er fordi, at Bibelen, og særligt det gamle testamente, det er Guds lærebog i, hvordan han arbejder. Så Gud vil også vise os, at når Gud fører ned, så fører han ikke op hurtigt. Ikke altid. Gud kan faktisk lade sit folk opleve, at der er langt til Gud i lang tid. Guds lærebog. Moses spørger Gud, hvad er dit navn? Og så siger Gud, jeg er. Jeg tror, vi skal lægge mærke til 3 ting. For det første, at det siger noget meget vigtigt om Gud. Jeg er. Han er altid. Før tiden og efter tiden. Før verden blev skabt, efter at Gud har slukket for tiden, så er Gud. Der er faktisk overhovedet ikke andre, der kan have det navn. Jeg er. Fordi vi er omsluttet af tid og rum, det er Gud ikke. Alt hvad vi forstår, alt hvad vi begriber, det er omsluttet af tiden og af rummet. Sådan er Gud ikke. Men Gud er. Gud er ikke begrænset.
Tredje bemærkning til, når Gud siger til Moses, jeg er. Der skal vi over i Nye Testamentet. Når Jesus siger en masse af disse her, jeg er ord, så vil jøderne jo komme til at tænke på Moses. Hvem skal jeg sige, du er Gud? Hvad er dit navn? Jeg er. Så når Jesus siger, jeg er verdens lys, jeg er den gode hyrde, jeg er vejen, sandheden og livet osv., så siger han, jeg er Gud. Moses. Gud, du vil ikke have mig til at gå til farao, vel? Det er det, han siger. Hvem er jeg, at jeg skulle gå til farao og føre israelitterne ud af Egypten? Moses var på flugt fra farao, faktisk. For han havde slået en egypter ihjel. Han var godt nok opvokset i faraos hus som prins. Men nu var han på flugt. Og han synes jo ikke, at han havde evnerne eller ressourcerne eller noget som helst til det her. Senere siger han, at han synes ikke, at han kan tale. Han synes ikke, at han har hverken ledeevner eller talegaver. Hvem er jeg, at jeg skulle føre israelitterne ud? Og så kommer jeg er og siger, jeg vil være med dig. Og jeg vil føre jer ud. Og tegnet skal være det, at nu, når du går herfra og gør det, som jeg har bedt dig om, så vil du om et stykke tid stå på det samme bjerg, men med hele Israels folk. Nu springer vi lidt i Moses' liv. To beretninger, som vi lige skal have fat i. Den første står i 2. Mosebog, kapitel 24. Jeg læser den ikke, jeg refererer den bare. Vi læser en lille smule af det senere. Men til at starte med, så sker der det, at Moses får at vide af Gud, at han skal tage Israels ældste, 70 af Israels ældste, og sin bror Aaron og to andre, Nadab og Abihu, og de skal op på bjerget. Nu er de faktisk tilbage i Horeb. Og de skal gå derop, og så vil Gud vise sig for dem. Vi læser fra vers 9. Moses gik op sammen med Aaron, Nadab og Abihu, 70 af Israels ældste, og de så Israels Gud. Under hans fødder var der som et flisegulv af safir, så rent og klart som himlen selv. Disse fornemme israelitter lagde han ikke hånd på. De skuede Gud og spiste og drak. Herren sagde til Moses, kom op til mig på bjerget og bliv der, så vil jeg give dig stentavlerne med den lov og befaling, som jeg har skrevet ned for at belære dem. Så rejste Moses sig sammen med Josva, som var i hans tjeneste, og Moses gik op på Guds bjerg. Til de ældste sagde han, bliv her, til vi kommer tilbage til jer. Aaron og Hur er hos jer, skal nogen have en sag afgjort, kan han henvende sig til dem. Moses kommer op på bjerget, og han ser Gud. En vanvittig åndelig oplevelse. Bjerget var spærret af. Ingen måtte komme derop. Men 70 af Israels ældste, og Moses og et par stykker mere, skal gå derop, og så ser de Gud. Hvorfor får de den oplevelse? Det er fordi Gud vil styrke dem til den tur, de har foran sig frem til landet, til Israel. Så er der et andet formål. Det er, at han vil lære os om livet som en kristen gennem sit folk Israel. Og Moses, han bliver inviteret helt ind til det inderste sammen med Gud og står og taler Gud, som en mand snakker med en mand. Han får lov at se den himmelske helligdom, af hvilken han skal lave en model, som bliver tabernaklet i ørkenen. Det er det, Moses gør bagefter. Og så får han de to tavler med de 10 bud. Stor åndelig oplevelse. Så står der faktisk, at Aaron og de andre,
de skal blive der. Det gør de ikke. De går faktisk ned. Det kan vi ikke læse nogen steder, men vi kan se, at de er kommet ned for lidt senere. Så beder israelitterne Aaron om at lave dem en kalv af guld, som de kan tilbede som den Gud, der førte dem ud fra Egypten. Er det ikke mærkeligt? Aaron og de 70 ældste, de står og ser Gud. Så kommer de ned, og så siger israelitterne, lav os en Gud. For Moses, han er jo væk. Jamen har de ikke lige set Gud? Jo. Hvorfor kan israelitterne så overtale Aaron til det? Det synes jeg er bemærkelsesværdigt. De får en vanvittig åndelig oplevelse. Og så kommer de ned, laver os en kalv af guld. Og de gør det. Prøv at bladre lidt længere frem i 2. Mosebog, kapitel 33. Gud er træt af sit folk. Og Moses er træt af Guds folk. Det er starten der. Gud siger faktisk til Moses, tag mit folk, gå foran det, gå til Israel, jeg går ikke med. Det siger han. For hvis jeg gik med, så var der faktisk en ret stor risiko for, at jeg kunne komme til at tilintetgøre det. Prøv lige at sætte dig i Moses' sted. Kaldet af Gud, fra hans synspunkt, ud af ingenting. Hvem er jeg, at jeg skulle føre Israel op? For den her vanvittige åndelige oplevelse. Aaron svigter ham. Israelitterne tilbeder en kalv af guld. Og så står han der. Ind i den sammenhæng, der ønsker Moses at se noget af Guds herlighed. Han vil derind, hvor han virkelig får lov at mærke Gud. Gud, er du der? For nu har jeg brug for dig. Jeg forstår godt Moses. Ind i denne dybe krise, der har vi en herlig beretning. 2. Mosebog, kapitel 33, fra vers 18. Da sagde Moses, lad mig dog se din herlighed. Herren svarede, jeg vil lade al min skønhed gå forbi dig. Jeg vil udråbe Herrens navn for dig. Jeg viser noget mod hvem jeg vil, og forbarmer mig over hvem jeg vil. Men han sagde, du får ikke lov at se mit ansigt, for intet menneske kan se det og beholde livet. Og Herren sagde, her hos mig er der et sted. Stil dig på klippen. Når min herlighed går forbi, stiller jeg dig i klippespalten og dækker med hånden for dig, til jeg er kommet forbi. Derefter tager jeg min hånd væk, så du får mig at se fra ryggen. Mit ansigt må ingen se. Her hos mig er der et sted. Hos jeg er der et sted. For dig, Moses. Stil dig på klippen. Du skal gå ind på klippen. Det er tro. Så tager jeg dig og stiller dig i klippespalten. Gud tager Moses og sætter ham. Så dækker han med sin hånd for. Så når Gud går forbi, så sker der ikke noget med Moses. Han dækker med sig selv. Stil dig på klippespalten, eller på klippen. Det tro.
Det der, hvor du siger, Jesus, jeg vil tro på dig. Jeg behøver dig, Jesus. Flyt ind i mit liv. Det der, hvor du stiller dig på klippen. Så stiller Gud dig i klippespalten, og så dækker han. Det der, hvor Gud siger, du er mit barn, du er min. Hvad betyder alt det, vi har hørt om Moses i dit og mit liv? Hvad betyder det for mig? Gud er Gud. Gud er Gud, om alle mand lå døde, sang vi til den første salme. Gud er Gud. Gud er. Og Gud gør det hele. Og så gør han med sit folk sådan, at han kan komme til at gøre absolut det hele. Og det var han jo også nødt til. Selv Aaron, som havde været op at se det her, han lod sig overtale til at lave en kalv af guld. Så når Gud griber ind, så er det ham, der griber ind, og kun ham. Gud tager mig, og så sætter han mig i klippespalten, og så holder han sin hånd for. Nu vil jeg bede om at bladre om til salme 61. Det er en salme af David. Og der læser jeg de første 6 vers. Hør min klage, Gud. Lyt til min bøn. Fra jordens ende råber jeg til dig, når jeg føler afmagt. Du skal føre mig op på den klippe, der er for høj for mig. For du er min tilflugt. Et fæstningstårn mod fjenden. Jeg vil være din gæst i dit telt for evigt. Jeg vil søge tilflugt i ly af dine vinger. For du, Gud, hører mine løfter og giver arveret til den, der frygter dit navn. David. Det så så godt ud. Blev kaldet som til konge selve, som konge, som hyrdedreng. Gud var med ham. Han var på flugt fra Saul. Han havde en svær ungdom, fordi Saul var efter ham. Så blev David konge, og så kom alt til at se godt ud. Indtil han så Batseba. Den dag, hvor han ikke dragede i krig, blev hjemme. Så en Batseba. Og så kom affæren med Batseba. Herefter, så var det et liv med problemer. Familietragedier. Voldtægt mellem børnene. En søn, der var efter ham og ville ham sat af som konge. Det var Davids liv. Til sidst, så kunne han ikke stå for at gennemføre en folketælling, selvom Gud havde sagt, at han ikke skulle gøre det. Og det endte med 3 dages pest og 70.000 døde i Israel. Det var Davids liv. Du skal føre mig op på den klippe, der er for høj for mig. Det kan godt ske, at du oplever i dit liv, at det er svært. David har været der før. Og David rækker en bøn til dig og mig. Du skal føre mig op på den klippe, der er for høj for mig. Der hvor jeg ikke kan selv. Og så er det David, han konkluderer. Du er min tilflugt, min klippe, min fæstning. Det var Davids erfaring. Han var ikke selv klippen og fæstningen. Det var Gud, og det holdt. Det startede måske så godt med kristendommen. Så kom der noget ind, der ikke skulle have været lukket ind. Der blev givet plads for det forkerte. Det var måske engang noget, der var synd mod Gud. Det var bare noget, der begyndte at fylde mere, end det skulle.
Det kan være rigdom. Det kan være det at have styr på sit liv. Det kan være så mange andre ting. Jeg er selv blevet Gud i mit liv. Stod lige pludselig ikke til regnskab for ham. Ham der sagde, jeg er. Gud vil føre dig ned for at vise dig, at det du stolede på, det holdt ikke. Og når Gud har ført dig ned, så får du en bøn af David. For til sidst så førte han dig og mig så langt ned, at jeg ikke selv kunne komme op. Jeg ved ikke, om du har været der så langt ned, at du ikke selv kunne komme op. Men jeg ved, at David giver dig en bøn der. Du skal føre mig derop på den klippe, der er for høj for mig. Så tager Gud dig og mig, og så sætter han dig på klippen, på ham i hans fæstning. Der er et eksempel på en beretning om det i Esajas' bog. Det er en mærkelig beretning. Det er Esajas' bog, og det er fra kapitel 36 til kapitel 39, og vi skal selv sagt ikke læse alle de kapitler, jeg refererer dem bare. Situationen er den, at kongen i Jerusalem hed Hiskia. Fra nord kommer der et folk ned, som hedder Assyrerne. Kongen hedder Sankerib. Det er et voldsomt krigerisk folk, der overhovedet ikke tager hensyn til dem, de skal slås imod. De kommer med ødelæggelse, og de smadrer alt. De belejer sig rundt omkring Jerusalem. Vi hører lidt senere, at Herren slår 185.000 soldater ihjel. Der har været flere end dem, for Sankerib slag i hvert fald væk. Det står der også. Jeg ved ikke, om du kan lige have et billede af den gamle by Jerusalem, og så forestille sig 185.000 mand rundt omkring. Det er svært at se noget positivt der. Og hvad kommer de med? De kommer med bespottelse mod Gud. De siger, glem Gud, han kan overhovedet ikke hjælpe jer. Og så står Hiskia og hører på det der. Situationen, den er alvorlig. Resten af Israel, det nordlige Israel, Tistamarit, det er smadret. Det har de indtaget. Judæa, der er Jerusalem tilbage, og kun Jerusalem. Og så står Hiskia der, foran en her, hvor vi i hvert fald ved, der er 185.000 mand. På et område, som er cirka 1 kvadratkilometer. Og der bliver han spottet. Gud bliver spottet. Hvad gør Hiskia? Det kan du læse i kapitel 37, vers 1 og vers 14. Først så går Hiskia op i templet. For det her, det er han nødt til at snakke med Gud om. Så sender Sankerib et brev til ham. Også det tager Hiskia med op i templet og lægger det på gulvet for en Gud og siger, her kan du se, hvad de siger. Hiskia gør det helt rigtigt. Han stod i hvert fald i den situation, David beskriver. Jeg råbte til dig fra jordens ende. Det her, det er håbløst. Så siger Gud gennem Esajas, jeg vil redde Israel, en rest skal frelses. Herskers herres nedkærhed skal udvirke dette. Fordi jeg tager mig af mit folk. Jeg elsker det. Så slog Gud 185.000 mand ihjel over natten. Og så måtte Sankerib stikke af. Gud greb fuldstændig fantastisk ind. Hvad sker der bagefter? Hiskia bliver syg.
Han får videre Sejers, beskik dit hus, du skal dø. Esajas går ud. Hiskia græder til Gud. Esajas får et nyt budskab fra Gud, vender om, går tilbage og siger, Gud har givet dig 15 år mere. Så sker der noget mærkeligt i det næste kapitel. Fordi en af nabokommerne fra Babylonien, den babylonske konge, sender et sendebud til Israel. Fordi ham her, Hiskia, ham skal man holde øje med. Først så forsvinder der 185.000 af Assyrernes voldsomme krigsmagt. Så bliver han syg, og så får han lov at leve igen. Så gør Hiskia det mærkelige, at han viser sendebudet rundt til alle sine rigdomme. Alt det, han har samlet sammen, alt det, han har fået bygget op igen. Hvad er det, han stoler på? Er det ikke mærkeligt? Det hele så fuldstændig umuligt ud. Gud griber ind, slår 185.000 ihjel. Hiskia får videre, han skal dø, og han får lov at leve 15 år mere. Hvad er det, den mand stoler på? Og i slutningen af det kapitel om sendebudene fra Babylon, kapitel 39, hvor Esajas kommer til Hiskia og siger, hør herskers herres ord, den tid skal komme, da alt dig i dit palads, alt hvad dine fædre har samlet sammen, indtil denne dag skal bringes til Babylon, intet bliver tilbage, siger Herren. Og nogle af dine sønner, som nedstammer fra dig og som fødes for dig, bliver taget og gjort til hofmand i babylonerkongens palads. Men Hiskia sagde til Esajas, det ord fra Herren, som du har talt, er godt, for han tænkte ved sig selv, der vil være fred og tryghed i min levetid. Hvad sker der? Gud slår 185.000 ihjel. Da Gud redder, eller siger til Hiskia, at han kan få lov at leve 15 år mere, så gør han ikke bare det. Han lader faktisk tiden gå 10 timer tilbage. Der var sådan et solur i gården, i kongens gård. Der var delt ind i trin, og så for hver time, så gik den et trin ned. Den gik 10 trin tilbage. Da man skulle til at sende månraketter op, så manglede man 10 timer i verdensberegningen. Så var der en, der kendte sig, så spurgte kapitel 39, eller 38, så passede regnstykket. Det lod Gud ske. Og så siger Hiskia, det ved jeg ikke mig. Jeg ved ikke, om du har oplevet en Hiskia-situation. Der var det så fuldstændig håbløst ud. Jeg ved ikke, om jeg har oplevet den. Men Hiskia oplevede den, og Gud kan gøre det samme i dag. Så sagde Gud, gav Gud Hiskia den anden oplevelse. Og så det der mærkelige dobbelt. Det sker jo ikke for mig. På en eller anden måde, så kommer Hiskia til at stå for mig som Guds fuldstændig vanvittige indgriben. Totalt på trods af, hvem han er. Og som et fuldstændig vanvittigt advarende eksempel. På oplevelser og det, han har set Gud gøre, det får slet ikke lov at komme ind i hans liv. Jeg vil gerne stoppe ganske kort ved to andre steder i Bibelen, som jeg gætter på, at de fleste af jer kender rigtig godt. Johannes evangeliet, kapitel 19.
Og der tager jeg altså tiden til at læse de vers. Johannes evangelie kapitel 19 fra vers 17, det er siden 982, hvis nogen vil følge med. Så tog de Jesus med sig. Han bar selv korset og gik ud til det sted, som kaldes hovedskaldsted, og som på hebraisk hedder Golgata, hvor de korsfæstede ham. Og sammen med ham to andre, en på hver side med Jesus i midten. Pilatus havde lavet en indskrift og sat den på korset. Den lød: Jesus fra Nazaret, jødernes konge. Den indskrift læste mange af jøderne, for stedet, hvor Jesus blev korsfæstet, lå nær ved byen, og den var skrevet på hebraisk, latin og græsk. Jødernes ypperste præster sagde nu til ham: Pilatus, skriv ikke jødernes konge, men han sagde: jeg er jødernes konge. Pilatus svarede: hvad jeg skrev, det skrev jeg. Da soldaterne havde korsfæstet Jesus, tog de hans klæder og delte dem i fire dele, en del til hver soldat. Også kjortlen tog de, men den var uden sammensyninger, et vævet stykke fra øverst til nederst. Derfor sagde de til hinanden: lad os ikke rive den i stykker, men trækker lod om, hvem der skal have den. For sådan skulle det skriftord gå i opfyldelse. De delte mine klæder mellem sig, de kastede lod om min klædning. Det gjorde soldaterne altså. Men ved Jesu kors stod hans mors søster Maria, Klopas' hustru og Maria Magdalene. Da Jesus så sin mor ved siden af hende, den disciple han elskede, sagde han til sin mor: kvinde, der er din søn. Derpå sagde han til disciplen: der er din mor. Fra den time tog disciplen hende hjem til sig. Derefter, da Jesus vidste, at alt nu var fuldbragt, og for at skriften skulle opfyldes, sagde han: jeg tørster. Der stod et kar fyldt med eddike. De satte en svamp fyldt med eddike på en isopstængel og stak den op til hans mund. Da Jesus havde fået eddiken, sagde han: det er fuldbragt. Og han bøjede hovedet og opgav ånden. Det er underligt, når Gud griber ind. Jesus kalder sin død på korset for herliggørelsen. Der var ikke meget herligt over den scene. Han bar sit kors, der blev kastet lod om hans klædning. Det skilt, som blev sat på, var en hån mod ham, mod jøderne, mod Gud. Her kan I se, kære venner. Her var den jødernes konge, som I troede på. Han hænger der, døende. Men lige præcis der, der fuldkommes kærligheden. For Gud tog den straf, han ellers var nødt til at straffe dig med, dig og mig med. Det var der, hvor han holdt sin hånd for klippespalten og dækkede. Det er fuldbragt, sagde Jesus. Der mangler ikke mere. Det er betalt. Der er ikke mere tilbage, der skal gøres. Ind i den sammenhæng, der vil jeg gerne lige gøre opmærksom på en enkelt lille ting i teksten. Hvorfor skal Johannes lægge mærke til, at den stang, som bliver stukket op med eddiken, er en isopstængel? Altså, kunne han ikke bare have sagt en pind? Det gør han ikke. Han siger en isopstængel. Hvorfor gør han det? Hvad er det, han gerne vil have sine læsere til at huske på, når han siger isopstængel? Jeg tror, han vil have sine læsere til at huske på 2. Mosebog kapitel 12. I skal tage en dusk med isop, siger Gud til israelitterne. Så skal I tage blodet fra påskelammet. Og så skal I smøre det på dørstolperne og på overliggeren. Og den, der var bag ved døren, bag ved blodet, blev reddet. Der gik dødsenglen forbi, da Moses skulle føre israelitterne ud af Egypten. Påske betyder forbigang. Gik forbi på grund af blodet.
Gud er Gud. Der hvor alt ser totalt håbløst ud, der griber Gud ind, og det er der Gud handler, og det er der Gud betaler, og det er der Jesus siger, det er fuldbragt. Jeg er, har sagt, det er fuldbragt. Er det ikke fantastisk? Han udslettede det anklagende skyldbrev. Han tog det bort ved at navle det til korset. Har jeg lammets blod på hjertets dørstolper? Med Israels beretning i hukommelsen, med Hiskias' beretning i hukommelsen, og vi kunne finde uendelig mange flere af den slags beretninger i hele Gamle Testamentet og Nye Testamentet også. Jeg vil gerne slutte i Åbenbaringsbogen kapitel 20. Og jeg så en ny himmel og en ny jord. Det var kapitel 21, undskyld. For den første himmel og den første jord forsvandt, og havet findes ikke mere, og den hellige by, det nye Jerusalem, så jeg komme ned fra himlen fra Gud, reddet som en brud, der er smykket for sin brudgom. Og jeg hørte en høj røst fra tronen sige, nu er Guds bolig hos menneskene, han vil bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud vil selv være hos dem. Han vil tørre hver tårer af deres øjne, og døden skal ikke være mere, ej heller sorg, ej heller skrig, ej heller pine skal være mere. For det, der var før, er forsvundet. Og han, der sidder på tronen, sagde, se, jeg gør alting nyt. Og han sagde, skriv, for disse ord er troværdige og sande. Og han sagde til mig, det er sket. Jeg er alfa og omega, begyndelsen og enden. Den, der tørster, vil jeg give af kilden med livets vand for intet. Den, der sejrer, skal arve dette, og jeg vil være hans Gud, og han skal være min søn. Men de fejere og troløse, afskyelige og morderne, de utugtige og troldmændene og afgudstyrkerne, alle løgnerne skal få deres lod i søen, der brænder med ild og svovl. Det er den anden død. Vi startede med Moses. Han kunne ikke se Guds herlighed. Han kunne ikke se Guds ansigt. Der skulle holde sin hånd for. Selv da han var op og får lov at se Gud på bjerget, så har han ikke set Gud. Ikke helt, for det kunne man ikke. Det kan man ikke. Fordi der må Gud udslette. Nu slutter vi i Guds herlighed, når alt er færdigt, og Gud skaber den fuldkomne himmel og jord. Hvad er det, der sker her? Hvad er det, Johannes prøver at beskrive med de her ord? Det er en ny himmel og en ny jord. Det er ikke en forbedret udgave af den gamle. Det er ikke en version 2. Det er det ikke. Det er en helt ny. Ikke det gamle, der kunne bruges, og resten fornyes. Det er helt nyt. Det gamle er væk med alle nederlag, med synd, med død, med mærkbar tilbage, med det, der var mærker helt tilbage fra syndefaldet. Det er helt nyt. Så bruger Johannes nogle mærkelige ordbilleder. At han så det nye Jerusalem komme ned fra himlen fra Gud, reddet som en brud, der er smykket for sin brudgom. Reddet som en brud, der er smykket for sin brudgom. Jeg kom til at tænke på et vers i vores i sangbogen, den står desværre ikke i salmebogen, men den står i sanger og salmer, og den stod i åndelige sanger og salmer. Der er et af versene, det er en sang af Lina Sandell. Et af versene, hvor der står, du har dig valgt en fattig brud, men valget var jo dit. Jeg bærer dog et kongeskrud, for se, alt dit er mit. Så er der kommet en ny oversættelse i nye sanger og salmer, og der har de sagt, at de vil gå tilbage til at være tættere på det gamle. Og der står der faktisk,
Men valget var jo frit. Guds valg var frit. Han kunne have ladt være. Men det gjorde han ikke. For han elsker. Og han vil, at vi skal være sammen med ham. Og han valgte alle dem, der har brug for ham. Hvad er kendetegnene ved den her, det her mærkelige billede af en by, der kommer ned fra himlen, som en brudgom rent klar til sin brud? Det står i det næste vers af kapitel 21, som vi ikke skal læse, men der står to ting, vi skal lægge mærke til. Byen beskrives som kubisk. Højde, længde og bredde er ens. For jøderne, der er kun ét sted, der er kubisk. Det er det allerhelligste. Fordi det betegner det fuldkomne, der hvor Gud er. Det, der kommer ned fra himlen, det er fuldkomment. Hvad er det, der kommer ned fra himlen? Som en brudgom rede for sin brud. Hvem sammenlignes brudgom med? Menigheden. Det er fuldkomment. Er det ikke mærkeligt? Tænk på Hiskia. Tænk på Aaron. Tænk på Moses. Tænk på David. På dig og mig. Og så sammenlignes det med noget fuldkomment. Den anden bemærkning, vi lige skal have med om det nye Jerusalem, det er, at der ikke er noget tempel. For Gud er der, står der. Templet, det var det sted, hvor Guds folk og Gud kunne mødes. Det var der, ofrene blev bragt. Da Jesus kommer, så siger han, riv dette tempel ned, og jeg vil bygge det op igen på 3 dage. Og så står der en forklarende bemærkning i Johannes evangeliet kapitel 2, men han talte om sit legeme, fordi Jesus var det nye mødested mellem Gud og mennesker. Men i den nye verden, den nye himmel, den nye jord, der er ikke brug for et tempel. Der går jeg sammen med Gud. Der er han der. Der er vi sammen med ham. Vi har været på en tur gennem Bibelen. Set noget, hvordan Gud griber ind. Hvordan Gud suverænt, jeg er, griber ind. Hvordan Gud fører ned og fører op, fordi det dybest set kun skal være ham, der frelser. Fordi ellers blander vi vores eget med, og så dur det ikke. Og en dag, så griber Gud ind for sidste gang. I den bibelhistorie, der er en ting, der er blevet vigtigt for mig. Har jeg blodet på hjertets største op? Hvis jeg havde været i Kirkes sko og set det, han har oplevet, og så han alligevel kan sige til sidst, det var lige meget, jeg er død til den tid. Det chokerer mig. Hvor Jesus hen i mit liv? Ham, som sagde, det er fuldbragt. Så er der personer som Aaron, Hiskia, David, der må minde mig om, at i mig er der ikke noget godt at bygge på. Uanset om det er store oplevelser, store menneskelige resultater, så er der kun én ting, der virker. Det er det, Jesus har gjort. Vi vil bede. Tak, Jesus, at du vil, at troen er rettet mod dig, og at du alene er indholdet. Og tak, at du vil,
at vi dybest set starter og slutter med ingenting, for at du kan være det hele. Amen. Lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden, at vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab må være med os alle. Amen.